Hej, jeg hedder Annette Flamang, og jeg hjælper mennesker til at få det liv, de allerhelst vil have. Og i dag, der vil jeg tale om tanker, automatiske tanker. Kender du det, at du kommer til at tænke på et eller andet, altså sådan forstået, at du har ikke besluttet dig for, at du vil tænke det, men lige pludselig så oplever du, at det kører rundt i hovedet på dig. Det tænker jeg, at du kan svare ja til, fordi det kommer vi alle sammen til dagligt. Det kaldes automatiske tanker. Men hvis det nu er negative automatiske tanker, vi har, så kan det være rigtig, rigtig hæmmende for os. Det kan for eksempel være, at du har en idé, et mål, du vil udleve, en passion. Det kan også være, at du har et ønske om at arbejde med dig selv for at blive en mere rolig udgave af dig selv og finde din indre styrke. Men pludselig så kommer der en automatisk negativ tanke, som for eksempel kan være, det lykkes aldrig for mig, eller måske, jeg er ikke god nok. Det, der sker med tanker, det er, at de påvirker vores følelser. Så hvis du tænker, det lykkes aldrig for mig, eller jeg er ikke god nok, så vil du måske meget hurtigt opleve, at du får en følelse af usikkerhed. Og den følelse, du får, den vil igen generere nogle nye tanker. Dine tanker vil også, og det vil følelserne også, påvirke dine kropslige reaktioner. Og hvis du tænker, det lykkes aldrig for mig, eller jeg er ikke god nok, og du har en følelse af usikkerhed, så vil du måske opleve, at i de kropslige reaktioner, der vil du kunne føle uro i maven, eller måske begynder du at svede lidt, fordi du er usikker. Dine kropslige reaktioner, de vil så igen generere nye tanker og nye følelser. Dine tanker, dine følelser og dine kropslige reaktioner, de vil så alle sammen påvirke dine handlinger. Og hvis du er i gang med at skulle udleve en passion, eller nå et mål, eller har fået en super idé, du gerne vil af med, eller du har besluttet dig for, at du vil finde dig selv og blive en stærkere udgave af dig selv, så kan det godt være, at fordi du kommer til at tænke, det lykkes aldrig, eller jeg er ikke god nok, du føler usikkerhed, og du får uro i maven, eller begynder at svede, så kan det meget vel være, at du stopper det, du er i gang med. Det vil sige, at du får altså ikke udlevet din passion eller dit mål, du kommer ikke ud med din idé, og du bliver ikke en roligere udgave af dig selv, fordi du stopper udviklingen. Og den handling, du laver, den vil igen påvirke nogle tanker, den vil påvirke følelser, og den vil påvirke nye kropslige reaktioner. Og det er rigtig skidt. Fordi så vil du opleve, at du kommer til at køre rundt herinde i din egen private rundkørsel. Og der er ikke nogen udkørsel. Det, der er vigtigt at vide, det er, at vi kan godt lære ikke at have de her automatiske negative tanker. Vi kan godt lære ikke at have negative tanker om os selv, men blive bevidst om, hvad er det, jeg kommer til at tænke? Hvordan er det lige, det påvirker mig? Og hvor når jeg hen, når jeg tænker sådan? Når vi er blevet bevidst om det og lært det, så kan vi begynde at ændre vores tankegang, således at de tanker, vi tænker, de bliver bevidste. Og de bliver positive, sådan så vores følelser bliver styrket, og vi får det godt i de kropslige reaktioner, og vi handler på det, som vi gerne vil. På den måde, hvis vi bliver bevidste om vores tanker og lærer det, så kan vi blive den bedste udgave af os selv, leve vores passion, nå vores mål, komme ud med vores idéer og finde vores indre styrke.